tilbage i Fjordfyl, den nye danske film, som kommer her i teatret. Det er en oplevelse, mine herskaber. De vil more dem som aldrig før. Den er hyldende morsom og grinagtig, festlig, folkelig og fornøjelig. Kom og få et par fornøjelige timer i godt selskab. Men det er mig om glemt dagelige små sår og bekymringer. Må det være mig til at præsentere det fuldtallige personale. Allerførst har vi her Dirk Passer og Ove Sprogø som markedsbokser. Fest og flag og hornmusik og gøjlerøg i byen. Kæmpe sensationen fra New York, Paris og Fyn. Kom og se giraffen, tag ham selv i øjesyn. Bare find vejen ind til din barnesind. Og dernæst, mine herskaber, har jeg fornøjelsen at præsentere for dem lille brugbær som den stærke dame, og Sonja Jensen som Line, danserinde og Buster Larsen. Og det er svindel, er det? Det er ikke svindel, det her! Nej! Tag afsked med slægt og venner! Ja, det er jeg! Ja. Ja, han der er ikke svindel, han sidder bag på læse for byen. Nej! Ja, det er rigtig ud med den lille! Ja, mine damer og herrer, de mor skal se denne film om landevejens farende folk. Men må jeg yderligere have lov at præsentere for dem en række kunstnere. Asbjørn Andersen. Hvad siger de? Farvel, herr direktør. Kaja Heimann, Poul Hagen. Se nu, kom i seng, I. Aldrig! Tror du, det er den måde, vi fejrer bryllupsnat på? Og Henry Nielsen. Kan du se den stjerne derop? Den er til dig. Tak for det. Altså, mine damer og herrer, husk at tage til marked i Fjordby. Alle tiders morsommeste lystspil, der kommer her i teateret. Fuld tilfredshed, eller pengene er spildt. Biffen, gaffen, guffen, skæggen ind i skuffen. Vi farer andre ud af landevejen. Vækslerne tunne liv, fiasko og succesliv. Det hele står i gøjens glade tegn. Vi samler ikke ind i poser og i sæk. Vi er som frie fugle, der skal ud på træk. Vi ejer himmeriges nøgler, det kan være en gøjler. For os bliver melodien aldrig væk. Ja, selvfølgelig, mine damer og herrer, er jeg også med. Deres ærbødige professor Trebini i egen høje person. For gensyn